Jeg hedder Lars Remme Larsen. Jeg bor i Sørva, midt i Vestjylland. Det er økologisk landbrug, hvor vi har godt 215 køer og godt 300 hektar. Vi har været økologer siden 2000 og begyndte at malke 3 gange i 2008. Vi har haft en dobbelt tier SSC malkstald, som også kører godt nok, men det kræver mange mandetimer at stå dernede. Vi har brugt faktisk 12 timer om dagen over mælk, men det er 3 gange der. Og så har vi tænkt over at skulle til at have en mælkerobotter. Vi har haft den i godt 2 måneder, og det er gået rigtig godt. Og vi starter bare med 1, og så skal vi have 3 mere, ja. Vi har måske kun haft 1 alarm, så vidt vi husker i hvert fald. Så det har været meget tilfredsstillende. Den her vil jo egentlig gerne være kendt for, at det er simpelt, det hele, at det er overskuelig teknik. Det er nemmere for landmanden selv at gøre noget, hvis der er nedbrud. Nemmere at overskue og også forklare ham med fjernsupport, hvad det er, han skal kigge efter sådan nogle ting. Fordi han kan se alle tingene, hvor de er henne. Ja, der er mindre ekstra udstyr, end der er på andre robotter i markedet. Men så er den også, den er åben, den er overskuelig. Og så er den simpel at installere også, fordi den kommer egentlig med huset på. Andre robotter i markedet, de skal bygge et hus i bagefter, når de først har installeret den. Og så er den prisfornuftig i forhold til andre i markedet også. Den malker mellem bagbenene som den eneste på markedet. Og det er jo egentlig lidt tankevækkende, når man ved, at rigtig mange af køerne bliver malket mellem bagbenene i malkestallene i forvejen. Så det er egentlig den tankegang, der er gået videre her. The arm it's first robot that the arm come between 2 back legs of the cow, and when they're milking there, they get more relaxed. Of course, we have all information in real time in computer, in office, here in the near robot, and also in the mobile phones. So we can find what the problem is as fast as possible. Of course, it's very easy to control the system. Vi hører generelt meget i markedet om, at det bliver sværere at tiltrække arbejdskraft. Og derfor er der egentlig mange, der tænker på robotter i de her år. Jeg har aldrig rigtig interesseret mig for robotter før, fordi vi er jo klogere, og det kræver meget med afgræsning, når vi skal have kørt på græs. Men jeg kan se, at der er mange, der får det til at fungere. Alle gamle medhjælpere og sådan, de er kommet ud til robotter, og de snakker rigtig godt om det. Man kan se fremover, at det bliver nemmere at finde nogen til at stå i en malkestald. Ja, vi får en rigtig god kapacitet på, vi skal jo mælke de der 200 her, og det er jo også her, det er de vant på med de andre mærker, at kunne få meget bedre kapacitet her. Ingen tvivl om det. Så vi glæder os virkelig til at få de sidste op at køre.